Tør du tro på det? Der findes en frugt, en af de mest almindelige og overkommelige, vi kan finde i supermarkedet, som rent faktisk er den frugt for et langt liv, som mange læger og ernæringseksperter spiser hver eneste sommer. Det er ikke en eller anden dyr importeret frugt, og det er heller ikke en sjælden delikatesse, der er svær at få fat på. Den ligger bare helt stille i supermarkedernes grøntafdelinger og hos grønthandleren. Denne magiske frugt er papaya. Tænker du også, at papaya bare er noget, man spiser af og til for fordøjelsens skyld, eller måske synes du endda, den er for sød og usund for kroppen? Mine venner, hvis I stadig tænker sådan i dag, så tager I grueligt fejl. I er måske i færd med personligt at lukke døren for en livsforlængende og kræftforebyggende gave. I denne video vil jeg fuldstændig vende op og ned på din opfattelse af papaya. For lige om lidt vil jeg afsløre 12 chokerende hemmeligheder om papaya, som er blevet bekræftet af moderne lægevidenskab. Hver eneste hemmelighed er direkte relevant for sundheden hos os midaldrende og ældre venner. Fra mavetarmsystemet og knoglerne til hjertet og hjernen, og endda hvordan vi kan holde den mest frygtede sygdom, kræft, på afstand. Dette er uden tvivl et indhold, der vil få dig til at skynde dig ned i supermarkedet for at købe en papaya med hjem, så snart du har set færdigt. Men vent lige et øjeblik. Før vi går i gang med hovedemnet, hvis du bekymrer dig om din egen sundhed, så tryk venligst på abonnementsknappen og slå notifikationer til. For her afslører vi de sandheder, som ingen andre tør tale om. Jeg vil også gerne vide, om du er villig til at følge med mig. Hvis du ser denne video og kan genkende dig selv i det, så skriv venligst 1 i kommentarfeltet. Hvis ikke, så skriv 2. Hvis du lider af lignende sygdom, så efterlad en kommentar, og jeg vil gøre mit bedste for at besvare dine spørgsmål. Godt, lad os komme til sagen. Hvorfor siger jeg, at papayas værdi er blevet stærkt undervurderet? I gamle dage blev papaya hyldet som kongen over al medicin og englenes frugt. Du ser den måske kun som en dessert efter maden, eller tænker, at den bare er rigtig god for fordøjelsen. Forkert. Selv den anerkendte ernæringsekspert fra Rigshospitalet i København, Mette Larsen, har offentligt udtalt, at papaya er en superfrugt med en ekstremt høj næringstæthed. Den energi, den indeholder, overgår langt, hvad de fleste forestiller sig. Vi kan forestille os vores krop som en yderst præcis og kompleks superfabrik. Da vi var unge, var udstyret i fabrikken nyt, og motoren kørte på fuld kraft, så driften var selvfølgelig problemfri. Men som vi bliver ældre, 50, 60 år og derover, begynder fabrikkens dele at blive slidte, rørene begynder at ruste, og produktionseffektiviteten falder drastisk. Det her er alle mulige problemer som forhøjet blodtryk, ledsmerter, sløresyn og hukommelsestab melder sig. Og papaya er naturens gave til os, den mest alsidige og dygtige vedligeholdelsesingeniør for vores kropsfabrik. Den kan hjælpe os med at rense affaldsstofferne i rørene, smøre de slidte dele og styrke hele fabrikkens forsvarssystem mod udefrakommende vira og skader. Tænk på det miljø, vi moderne mennesker lever i. Vi spiser meget ud af stresset, luften er forurenet, og der er tilsætningsstoffer i maden. Mængden af giftstoffer og inflammatoriske faktorer, der ophobes i vores kroppe, er mange gange højere end i vores forældres generation. Så i dag handler det ikke om, hvorvidt vi har lyst til at spise papaya, men om, at vores kroppe mere end nogensinde har et desperat behov for hjælp fra denne frelser. Så hvor dygtig er denne alsidige ingeniør egentlig? Lad os nu afsløre dens 12 forbløffende virkninger efter en. For det første, hvad er det værste for vores kropsfabrik? Ophobning af affald. Dette affald er det, vi i medicinsk terminologi kalder toksiner. Alt, hvad vi spiser, drikker og indånder, producerer metaboliske affaldsstoffer i kroppen. Hvis disse toksiner ikke kan udskilles, belaster de vores lever og nyrer, hvilket får dig til at føle dig træt, energiforladt og med en trist hudtone. Papayas rige indhold af kostfibre og forskellige antioxidanter fungerer som et usynligt rengøringshold. Kostfibrene er som en kraftig kost, der fejer affaldet og afføringen ud af vores tarme, mens antioxidanterne fungerer som en superstærk svamp, der absorberer skadelige stoffer i blodet og blidt fjerner dem fra kroppen gennem vores stofskifte. At spise papaya regelmæssigt er som at hyre en gratis rengøringsassistent til din lever, så din krop bliver ren indefra og ud. Dette har mange venner måske oplevet, men uden at vide hvorfor. At spise lidt papaya efter et måltid får maven til at føles særligt behagelig og mindre oppustet. Det hemmelige våben bag dette kaldes papayen. Denne substans er utrolig effektiv. Det er et naturligt protein-nedbrydende enzym. Kød, æg og bønner, som vi spiser, skal nedbrydes af enzymer til små molekyler, før de kan optages af kroppen. Når vi bliver ældre, producerer vores krop færre fordøjelsesenzymer, så vi føler os ofte oppustede. Når vi spiser for meget. Papayen fungerer som en ekstern forstærkning, der direkte hjælper med at skære de proteiner, du har spist, i små stykker, hvilket i høj grad letter fordøjelsesbyrden for maven og tarmene. Min nabo, HR,
Jensen er næsten 70 år gammel og har i årtier lidt af maveproblemer. Han følte sig oppustet og utilpas efter hvert eneste måltid. Jeg fortalte ham, at han skulle prøve at spise et lille stykke papaya en halv time efter maden. Han var skeptisk, men prøvede det i en måned. Forleden dag mødte jeg ham, og han greb min hånd og takkede mig inderligt. Han sagde, at hele hans mave-tarmsystem føltes i balance, og at hans årtier gamle problemer var blevet markant bedre. Er det ikke fantastisk? Hvad frygter vi midaldrende og ældre venner mest? At falde. Men det du virkelig frygter er ikke selv falde, men frygten for ikke at kunne rejse dig op igen. At du fra dag vil være til besvær for dine børn, miste din bevægelsesfrihed og endda skulle bede om hjælp til at gå på toilettet eller tage et bad. Den følelse af at miste sin værdighed er det mest skræmmende. Mange tror, at man bare skal drikke mælk eller tage kalktabletter for at få nok kalk. Men det er ikke nok bare at indtage kalk. Du skal også sørge for, at kalken bliver i nålerne. Papaya indeholder 2 afgørende næringsstoffer, som vores nåler har desperat brug for: K, vitamin og magnesium. K-vitamin fungerer som cement eller et klæbemiddel, der hjælper kalken med at binde sig bedre til knoglerne i stedet for at gå tabt. Magnesium er et vigtigt mineral for at opretholde nåletæthed og styrke. Hvis vi siger, at kalk er murstenen til at bygge et hus, så er K-vitamin og magnesium armeringsjern og cement. Kun kombinationen af de 3 kan bygge en solid bygning. Fru Sørensen, som jeg kender, er tæt på de 80. En dag gled hun ved et uheld på badeværelset. Hele familien var skrækslagen. Men da hun blev bragt på hospitalet og undersøgt, var der intet i vejen med hendes knogler. Lægerne sagde en dag, at hendes knogletæthed var bedre end hos mange 60-årige. Hendes hemmelighed er, at hun har haft for vane at spise papaya i årevis. Når man bliver ældre, bliver håret gråt, og man taber mere af det, hvilket er en bekymring for mange. Dette er ikke kun et tegn på aldring, men også et advarselssignal om en næringsmæssig ubalance i kroppen. Hårvækst kræver et meget vigtigt næringsstof kaldet folat, som fremmer sunde hårsække, og papaya er rig på folat. Samtidig hjælper A-vitaminet i papaya vores hovedbund med at udskille sunde olier, der fugter hårrødderne og forhindrer tørt hår. C-vitamin hjælper med at syntetisere kollagen, som styrker hårstråene. Du kan tænke på vores hovedbund som et stykke jord, og håret er de afgrøder, der vokser på den jord. Hvis jorden er udpint og mangler vand, vil afgrøderne naturligvis ikke vokse godt. At spise papaya er som at gøde, vande og tilføre næringsstoffer til denne hovedbundsjord, så dit hår kan genvinde sin vitalitet. Hvem siger, at man ikke kan holde af sit udseende, når man bliver ældre? At se rynkerne og pletterne i ansigtet blive flere dag for dag kan ødelægge humøret. Mange af de dyre hudplejeprodukter på markedet reklamerer med, at de indeholder C-vitamin og antioxidanter. Lad mig fortælle dig, at papaya er den mest naturlige, billigste og mest avancerede hudpleje, du kan spise. Du tror måske, du skal spise appelsiner for at få C-vitamin. Lad mig fortælle dig, at ifølge videnskabelige undersøgelser indeholder en moden papaya vægt for vægt 5 gange så meget C-vitamin som en appelsin. Vi har spist appelsiner i alle disse år og har taget fejl. C-vitamin er den mest afgørende råvare for produktionen af kollagen i vores hud. Hvad er kollagen? Det er den elastiske springmadras, der understøtter vores huds spændstighed. Med nok fjedre er huden fast og ikke slap. Desuden kan de kraftige antioxidanter i papaya, især lykopen, bekæmpe skader på huden fra UV-stråler og frie radikaler og reducere pigmentpletter. Min veninde Hanne er i halvtredserne, og hendes hud ser meget bedre ud end hos hendes jævnaldrende. Hun siger, hun ikke har nogen hemmelighed. Hun elsker bare at spise papaya næsten hver dag. Sagde du, ægte skønhed kommer indefra. Når man om midalderen falder stofskiftet, og det er let at tage på, især omkring maven. Fedme er ikke kun et æstetisk problem, men også grobund for forhøjet blodtryk og diabetes. Nøglen til at kontrollere vægten er at styre, hvad man spiser, men følelsen af sult er forfærdelig. Her er papaya din redning, fordi den har et lavt kaloriindhold, men et meget højt indhold af kostfibre. Spis et lille stykke papaya før et måltid. De høje fibre vil absorbere vand og udvide sig, så de optager en del af pladsen i din mave. Det får dig til at føle dig mæt hurtigere, så du naturligt spiser mindre til hovedmåltidet. Desuden kan dens naturlige sødme tilfredsstille din trang til søde sager og forhindre dig i at spise usunde kager og kiks med højt kaloriindhold. Dette er en meget smart og sund måde at styre sin vægt på, så du kan nyde at tabe dig uden at sulte. Når vi taler om søde frugter, bliver mange med diabetes bange og tør ikke spise dem. Men papaya er virkelig en sød velsignelse for diabetikere. For det første er dens glykemiske indeks ikke højt. Den tilhører kategorien af frugter med lav til medium GI.
Det betyder, at blodsukkeret stiger langsommere efter indtagelse, i modsætning til vandmelen eller litchi, der kan forårsage en blodsukkerrutsjebane. Endnu vigtigere er, at de høje kostfibre i papaya kan forsinke optagelsen af sukker i tarmen, hvilket er meget nyttigt til at kontrollere blodsukkeret efter et måltid. Selvfølgelig skal vi understrege, at intet må spises i overmål. For venner med blodsukkerproblemer anbefales det at spise et lille stykke af gangen, cirka på størrelse med en knytnæve, og helst mellem måltiderne. På den måde er påvirkningen af blodsukkeret minimal. Mange læger anbefaler deres diabetespatienter at inkludere en moderat mængde papaya som en del af en sund kost, forudsat at den samlede mængde kontrolleres. Øjnene er vores sjæles vinduer. Vi har arbejdet hårdt hele livet i håb om, at vi i vores alderdom kan hygge os med børnebørnene, se fjernsyn og tage ud og rejse. Hvis vores syn bliver sløret og verden bliver uklar, hvor er så glæden ved alt det, vi har kæmpet for? Vidste du, at vores nethinde har brug for 2 meget vigtige næringsstoffer for at bekæmpe skader fra blåt lys og oxidation? De hedder lutein og zeaxanthin. Disse 2 stoffer er som øjets egne indbyggede naturlige solbriller og papayaer. Især den mere gule variant er rig på disse 2 skatte. Samtidig kan beta-karoten i papaya omdannes til A-vitamin i vores krop. A-vitamin er en vigtig komponent i nethindens lysfølsomme stof og kan forebygge natteblindhed og tørre øjne. Så for at vi kan fortsætte med at se denne smukke verden klart og se vores børnebørns søde ansigter, er det at spise mere papaya den bedste forsikring, vi kan give vores øjne. Denne 9. effekt er efter min mening den vigtigste for os midaldrende og ældre venner. Moderne medicin har opdaget, at der findes en usynlig ilt i vores kroppe, kaldet kronisk inflammation. Den er ikke som den akutte inflammation med rødme, hævelse, varme og smerte, vi oplever ved en skade. Det er en vedvarende lavintensitets ulmende ild, der spreder sig i hele kroppen. Hjertesygdomme, gigt, diabetes, demens og endda kræft er tæt forbundet med denne ild. Man kan sige, at kronisk inflammation er roden til alle sygdomme. Så hvordan slukker vi denne ild? Svaret er antioxidanter. Papaya er et skatkammer af antioxidanter. Dens indhold af C-vitamin, E-vitamin, beta-karoten, lykopen osv. udgør et superstærkt brandslukningshold, der kan neutralisere de frie radikaler, som starter at brænde overalt i vores krop. Det slukker den kroniske inflammationsild ved roden, hvilket er meget sikrere end at tage nogen form for antiinflammatorisk medicin. I denne tid bliver vi flere og stærkere. Når immunforsvaret hos os ældre svækkes, kan en lille forkølelse udvikle sig til en alvorlig sygdom. Hvordan styrker vi vores immunforsvar, altså kroppens modstandskraft? Nøglen er C-vitamin. Vores immunforsvarsceller som hvide blodlegemer og lymfocytter har brug for C-vitamin som ammunition for at kæmpe. Som vi tidligere har nævnt, er C-vitaminindholdet i papaya forbløffende højt. At spise et lille stykke papaya kan dække dit daglige behov for C-vitamin. Regelmæssig indtagelse af papaya svarer til konstant at forsyne dit immunsystem med våben og ammunition, hvilket skaber et uigennemtrængeligt gyldent skjold, så virer og bakterier ikke tør at angribe. Hjertekarsygdomme er den største dræber, der truer vores helbred. Vores blodårer er som vandrørene derhjemme. Efter lang tids brug opbygges der kalk og blokeringer. I blodårerne kaldes det plak. Hvis en plak brister og danner en blodprop, der blokerer for hjertet, er det et hjerteanfald. Hvis den blokerer for hjernen, er det et slagtilfælde. Det er ekstremt farligt. Hvordan beskytter papaya vores livsvigtige rør? Den har 3 magiske våben. Det første er et højt fiberindhold, som hjælper med at sænke det dårlige kolesterol i blodet. Det andet er et højt kaliumindhold, som hjælper med at balancere natrium i kroppen og stabilisere blodtrykket. Det tredje er folat, som kan sænke niveauet af et skadeligt stof i blodet kaldet homocystein. Dette stof er den primære synder bag skader på blodårenes indre vægge. At spise papaya er derfor som at give vores blodårer en grundig rengøring og vedligeholdelse, så blodet kan flyde frit og uhindret. Endelig er vi nået til det sidste og mest chokerende punkt. Kræft er et mareridt, som alle blegner ved tanken om. Udviklingen af kræft er tæt forbundet med angreb fra frie radikaler i vores krop. Hvad er frie radikaler? Du kan forestille dig dem som rust i kroppen. Vores kropsceller er som jern, og de frie radikaler angriber dem konstant og får dem til at ruste. Denne proces kaldes oxidation. Når en celles DNA er blevet oxideret og beskadiget til en vis grad, kan den udvikle sig til kræft. Det eneste våben mod frie radikaler er antioxidanter. Forskere har opdaget, at lykopen i papaya har en antioxidantkapacitet, der er 100 gange stærkere end E-vitamins. Du hørte rigtigt. 100 gange. Hvad betyder det? Det betyder, at når du spiser en bid papaya, er dens evne til at fange de onde frie radikaler i din krop potentielt 100 gange større end ved andre fødevarer.
Mange studier peger på, at et øget indtag af fødevarer rige på antioxidanter som lykopen kan have en positiv effekt i forebyggelsen af flere kræftformer som prostatakræft og lungekræft. Vi kan selvfølgelig ikke sige, at papaya kan helbrede kræft, men at gøre den til en del af vores daglige kost for at opbygge en krop, der er mindre modtagelig for kræft, er absolut den klogeste og mest omkostningseffektive sundhedsinvestering, vi kan gøre for os selv. Godt efter at have talt om alle disse utrolige fordele ved papaya, føles det næsten som en gave sendt fra himlen, ikke? Det er det bestemt, men selv med de bedste ting skal vi spise dem klogt. Her vil jeg også ansvarligt minde 3 grupper af venner om at være særligt forsigtige, når de spiser papaya. For de første personer, der er allergiske over for papaya eller latex. Hvis du er allergisk over for latexprodukter, kan der være en risiko for krydsallergi, når du spiser papaya, så vær ekstra forsigtig. For det andet, gravede kvinder. Især umoden grøn papaya indeholder en højere mængde papain, som kan stimulere sammentrækninger i livmoderen. Gravede bør undgå det eller konsultere deres læge. For det tredje, venner, der tager visse former for medicin, især blodfortyndende medicin som warfarin, Maravan. Da visse komponenter i papaya kan forstærke medicinens virkning og øge risikoen for blødning, skal du altid tjekke med din læge eller apoteker, før du spiser den. Så hvordan skal vi almindelige mennesker spise papaya for at få den maksimale effekt? Jeg anbefaler 2 af de enkleste og mest lækre måder. Den ene er at lave en vitalitets papaya smoothie. Skær moden papaya i tern, tilsæt lidt yoghurt eller mælk og blend det i en blender, så har du en super nærende morgenmad. Den anden er at lave en klassisk papayasuppe med svineribben. Brug en lidt mindre moden papaya og lad den simre sammen med ribben. Papain-enzymet vil gøre kødet mere mørt, og suppen bliver let sødlig og nærende. Perfekt for hele familien. Venner, i dag har vi brugt lang tid på at dykke ned i denne englefrugt papaya. Fra detox og fordøjelse til hjertebeskyttelse og kræftforebyggelse. Disse 12 forbløffende effekter viser os, at naturen for længst har gemt medicinen til vores helbred i de mest almindelige og simple fødevarer. Ægte sundhed og et langt liv kommer ikke fra dyrepiller eller kosttilskud, men fra de kloge valg, vi træffer hver dag om den mad, vi putter i munden. Papaya er naturens gave til os, det billigste, men også det mest effektive naturlige sundhedsprodukt. Så mine venner, i dag beder jeg jer om at lave en lille ændring. Næste gang du er i supermarkedet, så gå ikke bare forbi grøntafdelingen. Stop op og vælg omhyggeligt en smuk papaya til dig selv og din familie. Når du tager den med hjem og skærer den op, så til dig selv i dit hjerte. Jeg træffer nu en af de vigtigste og klogeste beslutninger for min sundhed og for min livskvalitet de næste 20 år. Jeg håber, at dagens video har været nyttig for dig. Hvis du føler, at du har fået noget af den, så vær ikke bange for at dele. Del denne vigtige sundhedsviden med alle de venner og familiemedlemmer, du holder af. Til sidst ønsker jeg alle mine venner, at I må spise jer til sundhed, leve et langt liv og have et vidunderligt liv fyldt med vitalitet og glæde. Vi ses i næste video.